Vi skal til måske den mest ventede film i år 2022. Det er i hvert fald en film, der også har været ventet på i nærmest 13 år. Fordi det er så længe, der er gået siden den første udgave kom. Det er selvfølgelig Avatar 2, vi skal tale om. The Way of Water. The Way of Water. James Camerons monstrøse mastodontfilm. Noget af det dyre, i hvert fald nok noget af det dyreste, der er kommet i år. Ja. Den skal, tror jeg... Ja, det er det. Den ligger på omkring 350 millioner dollar. Jeg læste lige, det skal mindst blive den fjerde bedst sælgende film i filmhistorien for bare at break even. Præcis. Helt afsindige beløb, vi er ude i her. Men man har altså også lavet den mest indtjenende film, altså, og det var jo... Titanic. Det var Titanic. Han, og tror, eller... da den blev så overhalet af hvad hedder de, Avengers Endgame, ja, så sendte han så lige Titanic ud en re-release i Kina. Og så blev det lige den mest indtjenende film, igen. Men han har, jeg tror, at siden Titanic, så har James Cameron kunne møde op og bare få sin blanko-check og få lov til at gøre lige præcis, hvad han ville. Og det har han gjort. Det har han gjort. Mm-hmm. Men det er jo en fortsættelse af den historie, vi ligesom fik i den første Avatar-film. Og hvis man ikke lige kan huske, så har vi en Sam Worthington, der spiller Jake Sully, som er en amerikansk soldat. Han har sådan en avatar, som han faktisk i første film vælger at gå med 100%, så han opgiver ligesom sit læmelige, sin menneskelige krop, og bliver den her Na'vi, den blå kriger på planeten Pandora, fordi han bliver forelsket i den her kriger, kvindelige kriger, spillet af Zoe Saldana. Yes. Og nu er der gået simpelthen omkring 15 år efter den første film her i historien. De har fået en hulens masse børn. 4, tror jeg. I hvert fald 2 sønner og en datter, så er der sådan en lidt adopteret søn, Spider. Og lever egentlig et lykkeligt liv, men så nu kommer de der himmelfolket, altså menneskene, tilbage til Pandora og truer med at udrydde alt. Og så er der specielt den her oberst, som går efter at jagte Jake Sully. Han vil bare have fat i ham. Ja. Det er basically historien. Ja. Og så flygter de. Og så nu rykker vi så action fra skov og miljø, hvor vi var i den første film, og så flytter de så ud til på et andet sted på den her planet, ud til nogle vandfolk. Og så sker der ellers ting og sager derude. Ja. Og så skal de ligesom... tilpasse sig at leve hos de der vandfolk. Mm-hmm. De har jo en helt anden livsstil og skal lære at begå sig under vand og så videre. Ikke? Og det er jo det der med James Cameron. James Cameron er utrolig fascineret af vand. Og det er faktisk også en grund til, at der er gået så mange år siden den første Avatar. Fordi at han ville have det til at foregå under vand, så han har jo forsket rigtig meget. Det gjorde han i forlængelse af Titanic. Lavet nye maskiner, nye kameraer, der kan optage på nye måder under vand. Skal jo sige, at James Camerons fortid er som special effects-mager. Han er egentlig ikke født som instruktør. Det er han blevet senere og lavet nogle af de bedste film i verden. Men han startede som effektsmand og har lavet effekter på et hav af film tilbage i 70'erne og lige også i starten af 80'erne. Og der var han altså også med til at udvikle dengang nogle teknikker, som var helt banebrydende. Og så det ligger i hans DNA. Det er det, han ligesom har i sig inderst inde. Og han har lige siden Titanic har han lige præcis dyrket den her fascination af vand. Han har lavet alle mulige dokumentarer, der foregår under vandet. Og så dyrket den, altså det er simpelthen teknikken, der skal til at få optagelser til at lade sig gøre under vand. Ja. Det er en lige så stor, tror jeg, fornøjelse, hvis ikke større for ham at arbejde med det, som det er at skulle skabe en fortælling som Avatar. Og vi har på, du kan se den på et andet sted på What to Watch, der har vi faktisk lavet en top 3 James Cameron liste over de hans bedste film. Men jeg kan godt høre på dig, se på dig, fornemme på dig, Kasper. Og jeg tænker, at det måske især er historien i Avatar, som du ikke er så sindssygt vild med. Den første film, det var jo banebrydende, da den første Avatar kom, fordi det var den film, der indførte 3D i biografer verden over. Små og store biografer over hele kloden skulle udskifte deres udstyr, simpelthen bare for at kunne vise filmen. Og det var helt, altså det var et nybrud igen. Altså bare det, at en mand kan lave en film, der får samtlige biografer i verden til at sige, okay, så bruger vi 1 milliard på at skifte vores udstyr ud. Ikke? Men jeg blev fuldstændig wowet af den oplevelse, og det var første gang, vi så det nye 3D. Og jeg var helt opslugt, men der gik ikke ret lang tid, før jeg lige pludselig tænkte, kæft, det jeg synes var fantastisk, var jo 3D. Det var jo ikke filmen. Hmm. Men så kan man diskutere, hvor går grænsen, ikke? Så jeg synes ikke, den første Avatar-film var særlig god. Og jeg må indrømme... Men hvad med historien her i toren? Jamen, jeg kan ikke se, der er en historie.
hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg kan ikke se, der er en. Det her er en forlængelse af tredje akt fra den første film. For det er stort set det, det er. Der er ikke ret meget at komme efter historiemæssigt. Det er hovedfokus i historien er denne her special ops leder, der vil have Jake Sullys hoved. Ja, og så er det jo familien, hele Sully-familien. Ja. Som man jo også følger. Som man så skal altså, bruge enormt lang tid på at skabe relationer til. Hele, det er vel og mærke en film på over 3 timer, det her. I hvert fald hele den midterste del af filmen handler om børnene, og vi ser gentagende scener, hvor børnene går ud og gør noget, som de ikke må, og så får løftet pegefinger af farmand. Mm. Og de skaber relationer og alle mulige ting. Det er en enormt lang vej, han går for at fortælle, hvad der i essensen er en meget simpel historie. Ja, og ved du hvad, det giver faktisk ret i. Ja. Det er så langt så godt, at vi faktisk fuldstændig enige, ja. Kasper. Fordi historien er det svage punkt her i Avatar, og ofte hos James Cameron. Og det er fordi historien, det er noget sekundært for ham. Det er ikke det, der interesserer ham. Det, der interesserer ham, det er det spektakulære visuelle, vi får at se. Det er selve biografoplevelsen. Billederne, lyden, 3D-effekterne, alt det der, det er det, der interesserer. Og det er fantastisk. Ja. Altså, det er fantastisk. Den er optaget, eller i hvert fald vist, i noget, der hedder TrueCut Motion, tror jeg nok. Og TrueCut Motion gør, at det er ikke hele filmen, der er i det her 48 frames per second. Men 48 frames, det var også Hobbiten gjorde det også. Der er nogle enkelte andre film, der har gjort det. Man får det her meget mere flydende billede. Lidt som når man slår det der 100 megahertz til på eller 100 hertz til på sit tv, så sportsbillederne flyder hurtigere. Det er den fornemmelse man får når man ser denne her film. Men ja, og så er det bare de universer. Ja, så fordi universer, som han skaber, fordi han har jo altså det må man vide om James Cameron er at for eksempel på Avatar planeten, hvad fauna, dyr, alle planter, blomster, alt har han selv tegnet James Cameron. Ja. Og han er så fascineret af det der havunivers eller havmiljø. Og det er fantastisk flot, især. Altså, og jeg vil sige, jeg sad den første halve time, og var sådan lidt, når vi er i skoven i historien, så sådan, okay, det er godt nok lidt sløvt, og det er meget sådan gentagelse af det, vi så den første Avatar. Så kommer den ud til havet, og hold nu kæft, var lige ved at sige, så er du ved at blive blæst over bagover af billederne. Ja. Og der får man 3D-effekten. Ja, der føles de der undervandsscener, det føles som om, du er til stede under vandet. Med karaktererne. Ja. Det er altså en vild oplevelse. Det er det for nogen. Det var det ikke for mig. Og jeg er med på, at der er mange, der vil få en kæmpe oplevelse ud af det. Og som regel, så jeg også, kan jeg sagtens, du ved, hoppe med på biografoplevelsen. Og få en stor biografoplevelse. Det havde jeg faktisk også den første times tid af filmen. Men det her graverende manus, som ligger til grund for den her film, gjorde, at samtlige led i min krop begyndte at krumme sig mere og mere og mere. Det var en lidelse at komme igennem den sidste halvanden time af den her film. Den er så hysterisk, for mig, altså hysterisk dårligt skrevet. Det er helt vildt. Så er der en masse andre ting, jeg kunne tage frem. Altså bare det kønsrollebillede. Man skulle tro, altså, at vi så en film fra 50'erne, hvor alle kvinderne, de kan ikke finde ud af at holde styr på deres følelser, fordi når de ikke kan det, så begynder de at skrige. Altså, og så kommer mændene og siger, så, nu skal jeg nok styre det. Og børnene skal kalde deres far for sir og sådan nogle ting. Det er sådan helt forskruet kønsbillede i forhold til, hvor vi er henne, i rent tidsmæssigt. Så må man bare lige indskyde her i parentes, at Cameron jo dog har skabt nogle af de største kvindelige actionhelte. Okay. Ripley, Sigourney Weaver i Alien, og Linda Hamilton i Terminator. Ikke? 100%. Så det er ikke, fordi han ligesom... Men det er, fordi han ikke kan. Han har jo skabt nogle af de bedste film, jeg kender. Altså, det er jo det, der er så sindssygt. Mm. Og han så skaber, hvad der for mig er, den værste filmoplevelse i år. Jeg synes, det var ulideligt, det her. Vildt nok. Jeg havde det simpelthen så dårligt med den her film. Jeg følte mig fuldstændig kørt over bagefter. Og så er det også hårdt at sidde og tænke, okay, det er den dyreste film. Der har brugt så mange penge på det, ikke? Men hvad udmønner det af stjerner? Kan man sige, det er den værste lige frem? Er det 0 stjerner? Nej, det er 1 stjerne. Jeg synes, det er rædderligt. Jeg var rystet over, at det her det overhovedet findes. Men det er fordi... Og jeg havde det som om, jeg sad og så en Howard Hughes-film. Late stage Howard Hughes. Hvor han har alle penge i verden, kan gøre, hvad han vil. Og der er ingen, der siger nej til ham på noget tidspunkt. Der er ingen, der siger, nej, den der scene skal ikke være der. Det her det skal være kortere. Det her det skal være bedre. Skriv det her om. Ingen gør det. Fordi han får lov at gøre, hvad han vil. Jeg havde det forfærdeligt med den her film. Ja, men det der, kan jeg godt men høre. Det er en film, der... Og det har jo så alt noget at opfatte. Det er en film, der deler vandene helt vildt. I et perfekt 3D, men den deler vandene helt vildt. Ja, altså... Men jeg vil så sige, at jeg ligger sådan...
Ja, så er jeg en af de få. Fordi jeg ligger faktisk sådan ret pænt i midten. Fordi jeg giver den 4 stjerner. Ja. Og det gør jeg, fordi at, det er biografoplevelsen, det er billederne, det er teknikken bag det, han har skabt i den her film, som man er nødt til, synes jeg, for at give den en fair behandling og tage med i overvejelserne omkring det. Det er en kæmpestor biografoplevelse, men man skal ikke forvente, fordi det kan Cameron ikke. Han kan ikke levere de der stærke, dybe, velskrevne historier med karakterer, 360-graders karakterer, som man virkelig investerer i. Og dialog, som man synes er fantastisk at sidde og lige skabe. Det kan han ikke. Og på den måde er det rigtigt, at der er ikke nogen, der ligesom stopper og siger, skal jeg ikke hjælpe dig lidt, James, med det her? Ikke? Det er der måske nogen, der har gjort, sagt, gå væk. Ja. Her er en million, gå væk. Og det kunne han godt trænge til. Men man kan ikke tage fra den, at det er den her store visuelle biografoplevelse. Det er korrekt. Det er, og det er en af større film, altså årets største film. Det kan man ikke tage fra den. Og der vil forhåbentlig også være hårdere, der går ind og ser den, fordi der er virkelig mange biografer, der er afhængige af, at den her bliver en kæmpe stor succes. Filmen er afhængig af, at den får den her succes. Jeg synes, det var den værste film, jeg har set i år. Eller den værste biografoplevelse, jeg har haft i år. Og håbede simpelthen, at det kan blive bedre, forhåbentlig. Fordi der er jo en 3'er, og måske nok også en 4'er, og en 5'er på vej. Det er der. Altså, han har jo optaget nummer 3 samtidig med den her 2'er. Og så afhænger nummer 4 og nummer 5 lidt af, hvordan det går med de her. Så nu får vi at se. Vi får at se. I hvert fald, Avatar 2 The Way of Water er i biografen netop nu.